Jeg hedder Karoline. Og jeg hedder Nicoline, og vi er på Imagination Fed Stronger. Ja. Jeg tror, vi valgte faget, fordi at, altså, Randum er jo ikke en sportshandelsskole. Så det var for at få lidt motion og sådan prøve noget nyt. Og så er det også sjovt at få det flettet ind i skemaet. Ja. Jeg vil at få brændt noget energi af, tror jeg. Man kan også være med til sådan at vælge, hvad man vil lave, og det lærer man også rigtig åbent for, så det er også rigtig fedt. Og man lærer nogle nye ting i forbindelse også med sådan træning og sådan. Ja. Og få noget motion, og lære noget nyt også. Slå en masse rekorder. Ja. Ja, også, sådan, også selv at være med til at sådan, hvad vil man gerne selv sådan, prøve, sådan, hvis man ikke bliver vant til at træne. Og sådan. Så det er i hvert fald en stor anbefaling for os.